14, side 24, plus og minus parentesen. Plus parenteser kan bare åbnes. Det er lige meget her, om du regner parentesen ud først, eller bare regner. Minus parenteser kan ikke bare åbnes. Så har du et eksempel. Der står 25 minus parentes 7 plus 5 parentes. Tænk først på regnehierarkiet. Hvad regner man først? Helt rigtigt, parentesen. Så hvad giver opgaven? Du har regnet rigtigt, hvis du fik 13. Hvad ville det give, hvis vi bare fjernede parentesen i opgaven og skrev 25 minus 7 plus 5? Du fik nok 23 denne gang. Hvorfor det? Du har nemlig regnet en helt anden opgave nu. Hvis man skal regne 25 minus parentes 7 plus 5 parentes, er man nødt til at tænke over, at parentesen giver 12, og at de skal trækkes fra 25. Hvis man bare fjerner parentesen, kommer man kun til at trække 2 fra. I stedet kan man omskrive 25 minus parentes 7 plus 5 parentes til 25 minus 7 minus 5. Nu bliver de 12 trukket rigtigt fra. Hvad er der blevet gjort? Parentesen er blevet fjernet, og regnetegnet plus indeni er ændret til minus. På dansk, når man åbner en minusparentes, skal der ændres fortegn. Prøv selv her med disse opgaver.